virkelig ikke Minecraft, du er særlig intelligent. Jeg er børn at spise fluesvampe. Hej. Hvorfor? Hvorfor? Mate, lad være med at spise. Men det er jo guf. Det lyder pisse stress. Det er jo bare guf. For helvede, det er guf. Men det er godt. Det er jo guf for helvede. Nej, det er guf. Jeg har fundet nogle græskar, og det er guf. Ej, det er bare gas. Du mener bare... vel guf? Det er gode. Det er gode. Det er gode. Nej, det kan man ikke. Kan man lave græskar. Nej, det er ikke guf. Det er det bare. Det er det bare. Så får man guld i munden, det er helt rart. Og gyldne, hvad hedder det, gulerødder. Men gulerødder, det er guf. Jo. Det kan man altså godt. Så får man guld i munden, men kartofler, det er guf. Det er sgu guf. Og så du kan også spise gyldne kartofler. Guldne kartofler. Og så lidt det værre. Så hold da op. Så det kæft. Så stopper du. Så er det ikke guf mere. Så lad det være. Ja, det er ikke guf. Det er sandt meget. Stop. Op. Der var mit stikord. Bare samle en masse træ, Joe. Det var rart. Samle en masse træ. Det var det rart. Jeg bygger hus. Hov nu. Det var da træls. Det var da træls. Ja, det var øv og middag. Det er træls. Ej, det er lidt træls, det der. Det er ikke så trygt ved det der. Nej, det er ikke sige træls. Det synes jeg, der er særlig rart. Ej, det er lidt træls. Skal vi gå op til, bro? Det er gå op til? ikke så trygt ved det der. Er du? Dig! Jeg har slet ikke opdaget det. Hvad? Vi er i gang, du. Det er lidt træls. Eller mig sådan lidt træls. Det er lidt træls. Gør det lige væk med dig, din kylerøl. Ja, det er lidt træls, det der. Kan du godt filme, selvom det der fraps, det ikke virker så godt? Jamen husker du ikke at få startlinjen med? Det var godt. Men det er fordi, vi har lidt bøvl med der Camtasia, og det er lidt træls. Hvis der er nogen, der ved, hvordan man bruger det, så er det godt for jer, for vi kan ikke finde ud af det. Ja, det er demo. Er der nogen, der kan lægge benet? Ja, det var ærgerligt, for det skal vi ikke have i dag. Det var ikke fedt, jeg var i brugerbygning, ikke? Og så kom vi ind, vi havde råvarer, ikke? Så kom sådan en, er der nogen herinde, der kan lide chokolade? Og så alle, ja, men det var ærgerligt, for i dag, der skal vi kigge på røde frugter. Hvad? Det var sådan, chokolade, ja! Yeah! Det var bare ærgerligt, for i dag skal vi have røde frugter. Og jeg er også sådan rimelig glad for, jeg elsker dem der røde frugter. Det er bare sådan noget, man der smelter på tungen, og der er lavet, guf. Det gør jeg også. Jeg synes bare, jeg vil være et godt eksempel på dem der. Hvis der kommer lidt honey på hånden. Hallo, ved du i det nye, ikke? Minecraft. Bliver sengene så ikke forskellige, altså hvis man farver det med brun uld, det burde da, det er helt træls. Det er sataneme irriterende. Det er sataneme træls. Ja, og jeg sidder her med mit OCD og skaffer 3 hvide og 3 brune, og der er masser af for rundt om, men jeg kan bare ikke finde brune, så jeg bliver nødt til at grunde lidt. Ja, det skulle da fordi, jeg har 2 brune og 3, og jeg skal lave 2 senge. Og det der, ja. Det har jeg jo ikke lyst til, fordi jeg har OCD, eller der har jeg ikke. Kunne jeg have haft. Ja. Og sådan er der med 2 brune. Jeg har absolut 4. Så bare finde 6 hvide eller andet. Nå. Hvor meget træ har du? Det er lidt træls, du råber sådan noget.
Øv altså! Vi skal bruge 2 Øv! ja. Nej. Nå! Så dør du. Så skal du. Skal du sataneme dø, du skal. Øv dig! Giver ikke lege mere med dig, Anton, når du tager mine klodser. Så dør du. Det giver ikke. Det er da ikke sjovt at lege med dig, når du bare tager min brandbil hele tiden. Det er da pisse her. Det er ikke lege med dig. Hvem skal så slukke dig der hele i Lego City? Åh, for helvede, Anton. Så går du over til din politibil. Det er mig, der har brandbilen. Det er mig. Hvor er det, du skifter til ud med D? Brandbil. Hvorfor skifter du D ud med... Eller T? Elbil. T ud med D? Du skal da have en elbil. Brandbil. Det svar i verden. En brandbil. Skal der have en brandbil? Er det brandbil, du snakker om? Skal der ikke noget i? Det er da ikke en brændebil, vel? Brandbil Så skal den bil. så er det nok være noget andet, ikke? Den er nødt til at bære brænde med. Ikke til at slukke brænde med. Og for den anden, man kan ikke slukke brænde. Eller jo, i flertal kan du slukke brænde, men alligevel så det er lidt underligt. Man skal hugge det først. Ja. Det er brændebil. Brændebil, noget iron og en hel masse. Nå, Brændebil og... så lad det være. Ja. Men vi har haft historie Det er ikke, når du kalder mig Silas ude i byen. Nå. Du skal ikke kalde mig for Sodo. Det er da også noget underligt, så denne Sodo er. Du skal ikke kalde mig for so. Ja, men hvor tit? Ja, men tit. Det kristne. Ja, men hvor Ja. Men hvor tit? smagte den godt. Jeg har en Ja, gris, hun er der ellers hedder godt. Betty. Vil du godt blive kæreste af Betty? Kun én gang, desværre. Vil du godt blive kæreste af Betty? Hvad? Ja, det gjorde hun sgu. Viste en helt... Ja, men hvor tæt du? Hvor tæt? Jeg siger, men hvor tæt? Hvad? Ah, pis. Wanna play a game? Hvad? Udo! Nå. Det ved jeg ikke. Ja, mand, jeg er lige... Nej. Ja. Wanna play a game? Nej! Så er det godt, at det ikke er nat endnu. Tis. Nej, det bliver nat nu. Det er det meget smart. Men skal vi så ikke bare lige springe natten over? Jo, det gør vi. Det er en spændende episode, det her. Vi skal hugge noget træ. Nej, natten er kælig. Natten er kælig. Nej, Nå, nej, mate, det er en del af det. din satan. Det er en del af det. Det er en del af det. Det er nar. Vi er nødt til at spille legit, bro. Giver du eller med at kalde mig sådan nogle grimme ord? Er det flyvende til, hvad du snakker om? Nej, så lad være med at rejse med det. Det der, det kan du rejse med. Ja, for vi kan sgu ikke bruge det her. Det der, det kan du rejse med. Er det en flyvemaskine? Det der, det kan du rejse med. Ja, for vi kan sgu ikke bruge det her. Okay. Så synger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11. 1, 2, En brændebil. En brænde. Der kommer sgu da en brændebil, eller... brændebil. Brændebil. Så har jeg engang haft en brændebil, det hele Lonnie. Der kommer sgu da en brændebil.
skal ikke gøre første gang sådan noget skete. Jeg skal en gang i aften. Det er ikke det. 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 Det er ikke første gang sådan noget sket. Det er da ikke det. Det der sommerbro. Vil vi bo ud til vand, ud til vores lille sø, eller ud til landet? Super. Det er vi rundet op. Åh, for satan! Gå væk. Okay, vi bor til sø. Der kommer sådan en klam. Så. Nej, jeg har ikke en stram situation. Men vi kan snille for... Kan du ikke lige tage noget sand med hjem? Ja. Eller befinder du dig? Ja, men vi kan snille for brug for begge dele, hvis man skal indhente den største savn af sin mor og far. Okay, så tag lige noget sand med hjem. En hel masse sand. Det er sandt. Bare lige sådan en stak eller sådan noget der. Ja, vel, assistent. Hvor mange kålhoveder skal du have, assistent? Okay, assistent. Nå. Hvad? Det er ikke så trygt. Jeg kan godt være der om få 20 minutter. Du sagde, jeg skulle skaffe sand til din brændebil, eller hvad du skulle have. Få 20 minutter, jeg ved det, mand. Ja. Men hvor mange is skal du have? Jeg bliver tør for så mange is. Tag udsolgt. Du skal ikke noget kage. Jeg får kage, nej. Men jeg får kage? Nej, desværre. Vi har ikke mere. Desværre. Jeg skal ikke bo i Nørre. Du skal ikke have noget kage. Hvor meget har du betalt i grund? For grunden? I grunden? Nej, jeg er i gang med at lave hus. Altså... Det er en sjov joke. Ikke særlig meget. Jeg er klar til en sjov joke. Hvor meget har du betalt for grunden? I grunden? Ja. En joke. Okay, fuck dem. Get it. Hvor meget har du i grunden betalt for grunden i grunden? Ej, nej. Jeg dør, hvis den der bandit, den ikke stopper. Den Laban. Nå, grunden har du betalt for grunden i grunden. Ej, fuck, du er tæt på den slog mig ihjel. Okay, Det kunne godt have været roligt galt i min tilstedeværelse i dag nu. Det kunne godt have været endt i en stram situation. Nå, hvordan finder man tilbage i grunden i runden? Det må man ikke i grunden. Ja, i grunden har jeg faktisk masser af sand, men hvor meget har vi på grunden i grunden? Har du sand? Snart en stak. Og jeg har kul med hjem. Hvor meget sand har du til? Men det var fordi, jeg lige fik noget slim galt. Du skal også lige have lavet en ovn. Det var sådan noget der så... Ja, hvad siger du? Ja, jeg fordi jeg har lidt, jeg har nemlig med hjem. Jeg er kold med hjem. Også når man er på pizza, hva'? Spiser jeg med hjem? Det er fordi jeg har kold Spiser jeg med hjem? Skal du have pizza, shawarma, skal du spise her med hjem? Spiser med hjem. Jeg er lige i gang med at være en brotter for min anden måde for at skaffe sand til dig, og så tager du der bare fuldstændig i jagt nu. Jeg har i grunden snart en stak. Jeg har en stak nu. Jeg kommer. Be there. Okay, jeg løber. Jeg dør. Og det gør jeg ikke. Okay, vil du sidde op mig?
Herre øv. Du skal ikke svare igen, du. Du skal ikke Det er dig, der har serveren, skatter. Det skal jeg nok helt selv bestemme, men der har den lortserver. Nå, Ej, fuck mig. Du Så. skal ikke svare igen, du. skal I bare slet ikke bestemme. Den lortserver. Det var lidt træls, det der. Jeg tror, det er sådan lidt irriterende. Vi har kraftedeme diskutere det. Hvordan var det, når jeg skal... Døde. Okay. Ja. Og jeg spawner bare sådan lidt random sted. Det var da pænt træls. Jeg havde masser af både kul og iron og alt muligt. Det er i grunden lidt irriterende. Det var da lidt provokerende, det der. Og der er Enderman, så her babies. Undskyld, her baby, jeg skal bare over her, det ikke herovre. Hvor smutter jeg igen. Vil I være søde og lade mig være her nu? Du må ikke dø. En sump i grunden. Au! Jamen, jeg tænker bare mere på alt det der iron. Så, Og alt vores uld, så vi kunne lave senge. jeg har også haft... Bro, det er dig, der godt kan lide kylling farm. Yes, det var så i grunden pænt irriterende, det der. Ja, men... Jeg er nede ved sumpen. Det var vores hus. Jeg har det helt under kontrol. Jeg ved godt, hvor vi er henne. Jeg har det helt under kontrol. Du skal ikke tænke på det. Du vil have klare sig. Er du ved huset? Ja, jeg er derovre nu. Det er lidt efter det der sandsted, jeg havde var i lige før. Jeg er ikke helt under kontrol, jeg er lige sammen. Der er afstået. Jeg er der også derovre. Hej bro, jeg har noget til dig. Stop. Hvad Ja. ses en stack? Det er en gave fra mig til dig. Det var sødt. Fordi du elsker din kyllingefarm. Og jeg elsker kofarm. Kyllinger. Skal du have med køb på eller? Jeg elsker min kyllingfarm. Du får så meget tryllestav. Og det kan kun gå for langsomt, og det kan kun gå for langsomt. Og du svarer mig igen, så kommer købhølleren. Ja. Men Guardian ville pixe. Jeg tror faktisk i grunden jeg døde herovre. Og ja, det tror ja. Der var alt mit sand. Og der er alle mine ting. Næsten. Okay. Var det ikke? Jeg døde han. Vi skal bruge en hel masse mere træ, tror jeg. Vi skal også bruge blåstående og alt muligt for at gøre huset helt færdigt. Hvad har du? Store planer. Stop. Skal det ikke? Ja. Jeg har det. Stop. Store planer. Ej. Og et random biome. Spil helt på jorden. Fucking. Et stone biome, der er helt fladt, hvor der bare er iron, gravel, en hule, mere iron. Okay, I Ja. kan lige hurtigt få lov til at se på glas smelte i, mens Mine ører, nu falder jeg ned igen. Ja. Ja, vi kører igen. Sådan der. Be right back, motherfuckers. Nej, jeg skal bare lige have noget træ, ikke? Ja, vi kan lige få en spændende historie, mens han ikke er her. Det var dengang, jeg var en gavefisker. Der havde jeg sådan en fiskestang. Og der... Ej, prøv lige at gå med dig.
når I får den senere. De får historien senere, det lover jeg. Jeg var bare lige i gang med at fortælle en gammel fiskerhistorie. Kan du huske dengang jeg havde den der fiskstang? Kan du huske den? Ja, den var i grunden meget tyk. Nå. Ja, okay. Det var den. Jeg kan ikke lade være nu. Okay. Robert-sang. Ja, stop mig. Eller stop mig. Eller... stop mig. Nu. Ej, yes. Nej, det er med at tale sådan, når man har talt sådan for lang tid. Gå væk med dig. Nej, okay, ja. Gå væk med dig for helvede. Ja, og jeg mener det. Stop. Det er meget lave lige nu. Ja, vi placerer den her. Nej, vi gør ikke. Jo, vi gør. Det gør vi. Tobias. Nej, men jeg kan lade være. Eller, jeg kan godt lade være. Altså, folk er en smule ligeglade, undskyld, jeg siger det, fordi vi kan ikke rigtig se, hvad du laver. Og lidt med mikrofon bliver pænt der. Ja. Nej. Nej. Lidt. Den er stadigvæk lav. Den er stadigvæk meget lav. Nå. Ej, den er fin nok. Ej, den er fin nok nu. Sådan der. Ja. Jeg skal nok skaffe træ og sådan noget. Men først så skaffer jeg lige noget iron. Shit, skal vi have mere træ, hvis man er. Ikke glemt, at jeg skal faktisk bruge det her træ til noget. Det skal jo ikke være første gang sådan noget skete jo. Det er nok lidt mystisk ud fra det her. Hvad laver du der? Træ er lige at gøre. Hvad er det for et design? Er det med sand? Det er et interessant design. Nej, Lige om straks. jeg skal bare bruge en hel masse glas til det. Så. Hvad? Men du skulle vel ikke have fundet en bombe kul, vel? For nu af der har vi hver en rygepause. Jeg har en rygepause, fordi jeg skal til udenfor, det gider jeg ikke. Bare en. For det kan altså godt være lidt hårdt at sidde og spille imens, men var det ikke. Det gør det da ikke. Det gør det ikke. Ja. Kommer an på, hvor mange jeg skal ryge. Eller jeg ryger ikke, eller fuck det. Det gør det da. Altså, hvorfor ryger vi? Gør det da. Stiv. Prøv at spørge mig, hvorfor jeg ryger. Prøv lige, kort sidste gang. Og nu Jeg kæft. synes, det ser sejt ud. Dårlig diskussion, så vi ikke gider være en del Ja, af. så fik jeg den. Og så sidder jeg og svælter nok og bliver lidt småmugne nu. Men Men nej, så er jeg også selv. Altså, jeg er helt på at se den her video. Der er måske en, der Okay, emneskift igen. Skal jeg til champignoner med? Ja. Det gør det. Champignon. Solen skinner. Står i sumpen, jeg har plukket svampe. Men tit.
være eller ikke at være. Nej. Jeg lukker lige de random ting, jeg har på min computer. På den her Skype, ikke? Som jeg lige var ved at gøre. Dr. Pop Pjolsen er kommet op der. Jeg har ikke set, hvad det er, du gør. Du ser ikke? Det er meget uprofessionelt, det jeg lige gjorde, men jeg var nødt til det. Nej, men det var fordi, at jeg åbnede lige recorderen, fordi jeg ser, hvor lang tid jeg optager. Altså, når den her, den går bare ud på lige at bygge en base, og så kører vi. Den er meget spændt på det her glas. Så vi kan komme i gang. Altså, du må ikke bygge én ting på det her hus der, fordi jeg har et hele hoved. Det er nu. Det er streng over på det her. Jeg kan høre, du bygger! Din laban! Jeg må simpelthen ikke lade være. Okay, jeg går ind og fjerner det. Ikke slå mig, ikke slå mig, ikke slå mig. Nå nej. Det var det, jeg ikke måtte sige på videoen, at du slog mig i virkeligheden. Eller i spillet. Ja, tak. Jeg slår mig ikke til det. Eller... Ja! Luk den! Okay. Jeg er den. Ja, vi fik en hyggekylling! Hvad gjorde jeg? Nå, hvor den søg! Nej, jeg gjorde ikke. Han skal have 18. Du er meget, Det hørte jeg godt. rigtig meget sur i dag. Stod du den ikke? Har du maler jeg entréen, bro? Okay. Der er slet ikke plads i jeres entré. Mange! Så. Skubber lige lidt ned på den vare. Jo. Skal der aldrig tage på det her? Nej, du havde ikke kul med hjem eller hvad? Du havde ikke kul med hjem eller hvad? Ikke færdig nu, du har der vinduet op. Hvorfor er det også lavet sådan ud der? Du er færdig først ude på også, jo. Nej, langt fra færdig. Det var lige sådan at sat sammen sådan nogle Lego-klodser. Det er noget, jeg bygger på. Ah, okay. Nu er jeg godt sådan, så går den igennem her. Jeg kan ikke se, at det er for Kom ud her. Den her bælge går igennem her. Ja. Prøv at se, den her bælge, den går ud her. Kylderylle er ude. Ja. Ja. Og så er der så sådan en... Nej, jeg har den under kontrol. Hvad? Du har lukket den ud? Fuck den kylling. Kyllingen er hernede. I den her lille boks. Det er elskovskylling. Jeg stiller mig herop og er kongen over kyllingen. Men kyllingen er der. Nej, kyllingen er dernede. Okay, kom en skid stille på. Jeg kommer tilbage lige. Jeg kommer tilbage lige om lidt. Se hovedet. Bare lukke en fucking kylling derinde. Det er sikkert skide eller hvad med. Det er jeg næsten sikker på. Jeg er ikke tryg ved den her nat. Ja. Ej.
Ikke at du får en. Jeg sagde, at vi skulle få mere end 2 stacks, altså. Eller jeg sagde, at vi skulle få 2 stacks, så heller ikke. Så jeg bygger 1000 blocks, ikke? Stadigvæk. Ja. Jo. Det er godt. Haha. Han havde kun det fedeste liv. Au. Sådan. Au. Jeg nåede kraften 13 kul, mand. Kraften min Nintendo. Det så være. Fuck. Så er den eneste udvej i hele der fuck. Og jeg tænker, nej, det er helt sikkert. Ja. Det er helt sikkert. Det står ikke. Og var bare lidt det er en sort i sommer. Ja, det er godt så. Han er også bare glad for. Han er ved det. Ah. Vi ser på, hvordan man laver den her. Det er med træls, det der.
Sparer du mig igen? Den ekstra. Ja, men det er det også. Ja, det skal da på grund af, at jeg ikke gør noget. Stå ude foran natten og være koldende lige om lidt. Ikke dø, eller lige før. Skrider du bare på gamet, eller hvad? Øv! Au! Det var da ikke så... Pisse. Au! Pisse træls. Jeg døde. Døv! Det er en kulsår. Døv dig! Jeg lige mistede lige på nogle arme, og du havde kul din fede sko. Der havde du behandlet mig med respekt. Ja. Det var lidt træls, du siger det der om mig. Det var ikke noget problem. Det var ikke noget problem. Og så er der en zombie inde i vores hus. Okay. Det er skønt. Jump. Hop. Har du samlet mine ting op? Nu gav. Jeg løber indenfor, fordi ellers så dør jeg. Ja. Ja. Jeg gjorde den. Det var mig, der åbnede døren. Kan den det? Om vi er nået til døren? Ja. Det kan man jo ikke. Ikke. Det er jo Er du synlig? et svær. Hvad? Skal vi egentlig ikke til at stoppe nu? Jamen, jeg har sådan et her til dig. Så ses vi næste gang. Jo. Prøv at se, Grønner, jeg skal lige til det her. Vi siger bare tiden, den er en halv time. Vi er også langt over tid, tror jeg, selvom vi ikke rigtig har en tid. Det kan være, at det er færdigt, når de kommer. Så er vi langt over tid, tror jeg. Jo, for jeg er hurtigt til at bygge. Jeg sætter bare en sapling, så er det færdigt. Ja, det var det her hus. Hvad er det hus færdigt? Tak for hvad? Ja. Nej, det er det ikke. Okay. Ja. Så vi ses næste gang. Hej!